træt af, at det svier i øjnene, når du hakker løg? Er der visse retter, du undgår på grund af alle de grøntsager, der skal hakkes? Vil du gerne være hurtigere til at lave mad? Så er Alligator det perfekte redskab til dig. Alligator er en svensk opfindelse, som betyder, at du kan skære hurtigt og præcist, og det vil gøre din madlavning meget nemmere. Glem alt om svin i øjne og snittede fingre, og bliv hurtigere end en professionel kok. Med et enkelt tryk får du et fint hakket løg. Det kan faktisk ikke være nemmere. Med sit patenterede system er Alligator ikke bare en løgskærer. Den passer lige så godt til andre grøntsager og til frugt. Se bare, hvor nemt du laver kartoffelstave til f.eks. Janssons fristelse eller kartoffelgratin. Eller kartoffeltern til din biksemad. Grøntsagsstænger til dip, tzatziki og wok. Eller hvorfor ikke en frugtsalat? Alligator har en genial konstruktion med meget få dele, og derfor er den både nem at bruge og at gøre ren. Kom bare delene i opvaskemaskinen eller skyld dem under vandhanen. Alligator er også et glimrende hjælpemiddel, hvis du har svært ved at bruge en almindelig kniv. Med Alligator kan du tilbringe mere tid ved spisebordet end ved køkkenbordet. Alligator fås desuden med en smart beholder, som opsamler det, du har skåret ud, så du undgår, at det bliver spredt. Nu har Alligator fået tilbehøret Alligator Chipper Attachment, som er nemt at sætte på din nuværende alligatorbasis og som passer til din beholder. Læg for eksempel en halv tomat med kødsiden opad og tryk sammen. Du kan blive ved med at komme grøntsager i, indtil den gennemsigtige beholder er fyldt. På den måde bliver en lækker salat færdig på et øjeblik. Alligator Chipper Attachment er fantastisk til at lave pomfrits eller ovenbagte grøntsager. Med Alligator tilbereder du hurtigt og sikkert hele dit måltid. Du laver nemt en suppe, en gryderet eller en gratin, og aldrig før har det været så hurtigt at lave en frugtsalat. Alligator, din bedste ven i køkkenet. Nu har Alligator fået familieforøgelse. Mini Alligator, som tilbyder den sikreste måde at finhakke mindre grøntsager på. Og vi tager godt garantere, at ikke engang den dygtigste kok kan frembringe noget, der er så finskåret. På så kort tid, som Mini Alligator kan. Med sine tætsiddende knive er den de nye hvidløgspresser. Og fordi hvidløgene bliver skåret og ikke presset, bliver smagen bedre og holder længere. Mini Alligator er lige så god til f.eks. chalotteløg, oliven, chilifrugt, radiser og nødder. Stainless Steel Chopper er Alligators eksklusive model i rustfrit stål. Og klarer selv de hårdeste grøntsager med stil. Oven i sin ekstra styrke og kvalitet er Stainless Steel Chopper udstyret med flere forskellige knivindsatser. Der er en standardopsætning til f.eks. fint hakket løg, samt en grovere til f.eks. pomfrits. Dens robuste og stabile konstruktion gør den yderst velegnet som redskab, også i professionelle kokkes køkkener. Nu kan man også få Stainless Steel Mini Alligator, som er en eksklusiv og elegant model til at finhakke hvidløg, chilifrugt, oliven, radiser og nødder. Til dig, som ønsker lidt ekstra.